Der er ikke andet brok, når det bliver efterår. Folk brokker sig over vejret. Det regner, det blæser, det er mørkt, og det er koldt. Folk bliver syge. Snot, næser og hoste fylder busserne, og de smitter hinanden. Brok, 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 og er der brok. Jeg holder det ikke ud, og jeg finder mig ikke i det. Jeg er syg, jeg går hjem. Rapporterne er ikke kommet. Lydmanden er bare skrevet hjem. Man skal også gøre alting selv. Hvad synes du om det danske efterår? Jeg synes, det er meget flot og fantastisk at nyde det. Og hvorfor er det det? Jeg synes bare, det er super flot at se på naturen, når der kommer bare masser af flotte farver og naturen, og bare det er super flot. Jeg synes, det er meget hyggeligt, sådan dejligt køligt, i stedet for alle de varme og sådan det hele. Og så vil jeg godt, vi har fået noget køligt efter sommerferien og alt det der, hvor det var helt vanvittigt varmt. Jeg synes faktisk, det er en meget dejlig tid og meget stille og rolig. Meget smuk tid. Og hvorfor synes du, det er så smukt? Jamen, jeg tænker på farverne, og det er meget stille og roligt, og folk de er ikke så stressede, som det er om vinteren for eksempel. Jeg kan rigtig godt lide det danske efterår, fordi jeg kan godt lide alle de forskellige farver, der er, når det er efterår. Men jeg kan generelt faktisk rigtig godt lide alle, årstider, fordi at der er så, altså, det er så forskelligt, hvad der sker de forskellige årstider. Efteråret, det, jeg ved ikke helt, hvad man skulle sige, men ellers så, en af tingene, jeg ikke er så glad for, det er nok kulden, der er på vej. Hvad synes du om efteråret? Jeg synes, det er okay, fordi i nogle lande, der synes de, det er rart nok jo. Der kunne de faktisk godt tænke sig det. For eksempel i Libanon, der kan de godt lide noget. Der vil de gerne have kulden. I forhold til, det for varmt, eller? De har faktisk 40-45 grader varme, så dernede, der regner det rigtig sjældent, så det kunne de godt tænke sig ind imellem. Det er koldt og kedeligt for det meste. Jeg synes, det er koldt om efteråret. Og det bedste, det jeg kan lide, det er, at man går en tur i skoven, hvor man kan høre, at bladene falder ned fra træerne. Jeg synes, den er meget spændende. Der er både varmt og koldt samtidig, og så kan man jo nyde hyldebærsaft i en kop. Det smager jo rigtig godt, synes jeg, i hvert fald. Og man bliver sådan rimelig trist. Også da jeg bliver rimelig trist. Ja, så siger jeg tak. Det er så lidt. Nu falmer skoven trint om land, og fuglestemmen daler. Nu storken flyver over strand, ham følger vildtre svaler. Konklusionen må så være, at folk var rigtig positive, og ingen brok over... Uanset hvad man mener og tænker om det danske efterår, er det kommet for at blive. Så på med regnjakker og støvler, ud i skoven og kig på efterårets mange farver. Find svampe og kastanjer, og hjem i varmen med kastanjedyr og svamperetter.
gå under tæppet med en god bog og en varm kop te. Det bliver tids nok vinter. Anbefaler 25.